Jeg ved godt, at jeg lige løb forbi den der stjerne der, men jeg så lige, at der var lige sådan en manuskript her, så den tager vi da også lige med. Okay. Noget herovre. Der skal vi ind i huset. Jeg tror, at kræfter nu, vi skal ind. Nej, det skal vi så ikke. Okay. Hvad fuck er den sidste ting der? Hvor gemmer den sig? Kan vi komme ind her? Nope, heller ikke. Der skal sgu da være et eller andet her, vi kan... Ah! Fuck nu af! The enemy tears itself in two to avoid the hated light. Becomes weaker, but more numerous. Such is the arithmetic. Åh, lad nu være. Tror jeg fandt, hvad jeg ledte efter. Åh, fuck, så har vi ikke mere ammo, mand. Gå nu fucker væk. Væk med jer. Væk. Ah! Run away! Kom her. Hvorfor dør du ikke? Man kan ikke dø i det der lys der. God damn it. Løb, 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 løb. Ej, kom nu, mand. Fuck, blev han af. Dammit. That was just messed up. No shit, Sherlock. Er der ikke noget ammo? Så kan jeg ikke rigtig gøre noget. Jeg tror ikke, det der lys der, det kan gøre så meget. Vi får ammo and batteries. Oh yeah, sådan der. Nu er vi klar til at lade sådan noget shadow ass, som man siger. Bare lige finde dem. Fuck, blev de af. For helvede, hvor blev de af. Oh, de er væk. Eller er det? Kom nu frem, for helvede. Jeg får her kuldegysninger, mand. Det er totalt fejrhold, det her. Goddammit, mand. For helvede. That's everything. The man has found the battery, but it is empty. It will need to be recharged. Så må vi jo lige fylde batteriet op her. Okay, nu ved jeg, at der ligger et herre awesome våben derinde. Men lige nu... Der er det lige meget. Jeg tror sgu, de bliver væk, de der tingester der. Grunden til, at jeg lader våbnet være liggende derinde, det er sgu meget rart at have sådan noget backup. Noget flærgun.
Oh, the ammo. Nice, nice. Så løber vi ind til Emma for at høre, om hun gider at smide noget strøm på batterierne. Se, hvad helvede der så kommer til at ske. Og det er meget nice, den fylder sig selv op der. Den der ammo ting der. Det er også nice, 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 nice. I need this battery charged. No problem. Så får vi det op. Sådan der. Og så skal vi tilbage til oliefeltet. For ligesom at rewrite reality. Det var der, vi stak af fra. Til at starte med. Så lad os da prøve at løbe op og se, hvad helvede der sker deroppe. Skal jeg se. Fanden var det, jeg kom fra? Var det ikke herop? Åh, goddammit. Ja, ja, gå nu væk. Kom nu fucker væk, mand. Lad mig være. Gå væk. Ej, dø nu for fuck's sake, mand. Bare den der. Smukt. Så kan jeg se, der står lige noget. Noget mere ammo der. Det er sgu meget, måske en meget god del lige at... Nej, jeg tænkte, det ville skabe lidt ild, men det gjorde det så ikke. Okay. Faktisk så op her, så skal vi... Og det kan jeg. Åh, jo. Der er noget mere ammo her. Det er måske en meget god idé lige at tage det med. Jeg kan godt forestille, hvad det var. Åh, ejst. Den er væk. Åh, det er de der tosser, der deler sig mig. Gå nu væk. En, to, mange. Magter det, John John. Kom nu væk. Oh fuck. Så er der en der. For helvede. Kræftet, der var kræftet med mange der. Time to make some serious changes. Okay, så skal vi lige tjekke her. Hvad fanden er det så? Jeg tror, vi skal placere et eller andet. Sådan der. Og så hvad? F-check manuskript. Blablabla. Yes. Okay. Og hvad så? Hvor er den anden? Er det her over et eller andet sted? Står der. The wheel was in place, the oil was flowing, the battery was attached, the lights were blinking, the CD was playing in the boombox. Okay. Oh yeah, yeah, yeah. Skal vi bare have noget... Skal vi have lyset tændt her? Tror jeg, hvis også. Okay. The wheel was in place, den har vi. The oil was flowing the battery. Og til den olie der. Jeg tror, det er den, vi skal
Nej. Hvad fanden er det, vi mangler? Start oil. Sådan der. Grønt for helvede. Oh yeah. Prøv at spørge dig, balance er lidt. Sådan. Smukt. Så vælter helt lortet. Der er fuck der, der er. Og så fik vi præstationen at starte med Rewrite Reality for the first time. Vi skal simpelthen escape. Det gør vi så. Oh. God damn it. Hvad sker efter den der musik der? Løb for helvede. Run away. Run away. Return to Emma. Vi skal tilbage til Emma. Der ligger sådan sat lidt her. Super. Fantastisk. Der er simpelthen faldet en satellit ned. Ja, ja. Fuck af, fuck af. Fuck, så vælter det jo bare frem med dem, mand. Jeg kan ikke se, mand. Kan vi ikke lige få noget... fuck, det er noget, jeg ikke, mand. For helvede. Gå nu fucker væk. For helvede, lad mig være. den der. Okay. Er der flere, der vil lege? Bare lige for... fuck. No shit! Fuck, vi skal lige lidt væk her, kan jeg se. Lad nu være. Gå nu væk. Så det er bare lige den sidste der. Gå nu fucker væk, mand. Fuck sake, mand. Det var kraftedeme tæt på. Jeg tror lige, vi skal over og genopfylde vores ammunition her. Og så ind og snakke med hende Emma her. Hvad det? Må du sgu ikke spørge mig om. You're safe. I need you to tell me what you know about him. The guy who looks like him. There was a party in one of the rooms. It was pretty wild. I'm not sure which room it was in. You didn't attend. No, I wasn't there. But it got way out of hand. Anyway, I heard that he went to the diner and there was a fight there or something. Maybe you could find out more from there. Det tror jeg, bro. Skulle check dineren. You just happen to have the keys, huh? Fine. I'll take a look. Stay here. Like hell. I'm getting out of here as soon as you leave so I could close up this place and go home. Emma, you really want to stay here in the light. Yeah, thanks for the advice, but I'm not sticking around. Just go already, okay? Are you okay? I guess. Thanks for the help. Det var sgu så lidt. Are those the... what do you call them? The Taken? What are they? It's complicated. Short version, the darkness can take people over. That's why I had to destroy the oil derrick. Otherwise, they would have overrun the place. Wow, I didn't think you'd actually do it. I mean, I didn't think it'd work. That's crazy. Det skulle skøres. Let me just try one more time at the risk of sounding like a broken record. It's bad out there. I don't want you hurt. You should stay put.
Yeah, while you turn this place into an inferno, run around shooting things up and play some kind of weird games with your psycho evil twin. Get me wrong, you're nice for a weirdo. I'm impressed as hell by all of this, but enough is enough. I seriously just want to get out of here, okay? Okay. Men det tager vi sgu i næste afsnit, tror jeg. Mit navn det er Dennis Gemmersak 105, og jeg vil sige tak, fordi du så med på denne her video. Hej hej.